Goddag alle sammen, velkommen til Folks Games. I dag skal vi spille noget Battleship Tycoon. Og der er kommet, det her spil her, det er mega nice. Vi skal bygge vores helt eget krigsskib. Er det ikke mega nice? Det er mega nice. Og der er sådan en kode her, man kan skrive her. 2MIL, kom nu. Ja, yes, sådan er det, vi klarer det. Og nu har vi fået et specialvåben, var det pistolen vi fik. Jeg tror vi har fået en lydløs pistol. Hvor er det cool. Jeg tænkte lige, hvad delen er det dog lige, der går sker her. Men i dag, ja, der skal vi spille Battleship Tycoon, og det kommer til at blive mega nice. Okay, vi starter her på en eller anden ø her. Vi har ikke rigtig fået vores skib bygget op yet. Åh, der er et kæmpe skib derovre, mand. Oh my god, vi skal jo angribe det der skib i dag, guys. Det er der med, man også kan save, tror jeg. Og der er min... Jeg ved ikke, om der er musik herinde, jeg tager lyden fra. Der er ikke, men man kan selv sætte musik på ved at sætte et sound ID ind. Så hvis I har et sound ID, vi skal fyre, så lad os prøve at forfyre det. Men jeg ved heller ikke helt, jeg tror man kan save. Vi skal passe på, at man ikke kommer til at trykke på den der reset tycoon data. Det vil jo eddermame være en nederen ting. Nå, vi kan få en dropper 1 her. Disk, når vi ikke har taget den. Nu har vi taget den. Okay, nu har vi fået Focus Games Battleship. Det er det starten på at bygge vores skib. Okay, lad os få sådan en gratis dropper. Are you sure you like to progress to 16? Nej, jeg er ikke sikker på, at vi købte det, altså. What? Okay, nu får vi vores første penge. Vi får kun 2 per gang. Det er altså ikke særlig meget. Okay, hvad kan man her? Regenerate. Det vil så fix den. Total cash. Der kan vi se vores penge. Hvad? Hvorfor fik vi ikke penge der? Nå, det gør vi også. Det var bare mega forsinket. Jeg skal virkelig nyse lige nu. Jeg ved ikke lige hvorfor. Uha. Okay, hvordan er det lidt? Hvad var det nu? Åh ja, kan man ikke købe nogle starterpenge, så vi lige har lidt backup her? Hvad koster 10.000 cash? Vi tager lige 10.000 cash til at lige komme i gang på. Det var ikke så dyrt. Så vi ligesom lige kan komme i gang. Så vi lige kan få en drop 2 her. Ja, det vil jeg meget gerne. Og den her. Og vi skal have den her. Så får vi den her dropper her, og så endnu en dropper her, hvis vi får startet vores skib. Jeg tror, vi gerne vil have bygge motordelen nu, eller andet, jeg ved det ikke helt. Lad os lege, at det er motoren, vi vil bygge. Okay, lad os få den her til 250, så har vi endnu en dropper. Nu tror jeg, vi begynder at få lidt flere penge lidt hurtigere. Gør vi ikke det? Nu begynder vi, hvad får vi nu? Cirka 100 eller sådan noget. Cirka 100, ja, ej, det går da godt nok langsomt der. Vi fik 10 der. Wow. Vi har virkelig også købt mange her. Buy Battleship. Åh, vi får skibet der. Okay, jeg er klar. Vi har fået skibet nu. Nice. Vores skib er altså købt nu. Og I kan se, vi har sindssygt mange ting. Jeg tænker lige, vi tager en rundvisning her. Okay, hvad? Okay. Det er godt nok et grimt skib. Og sådan halvdelen mangler bare her. Og så kan vi få Attack Boat der. Og Try Attack Boat. Og Door 2. Wow, der er mange ting, man kan købe. Og der det er våbenafdelingen. Så vi får alle mulige våben. Vi har altså allerede den her gun her. Det ligner en lydløs pistol, men det er altså ikke særlig lydløs pistol det her. Men vi har fået en gun, så det er meget nice. Så vi kan forsvare os selv mod eventuelle fjender. Eller pirater, eller hvad det nu der ellers kommer. Okay, kan vi købe mere til den her? Vi kan buy upgrader. Den her skal vi have, vi skal have en upgrader mere, så det bliver bedre. Men hvad? Nå, så ryger de ind i der, inden de bliver solgt, eller hvad? Okay, vi kan købe en op... Hvorfor er det en upgrader 4? Lad os købe den. Hvorfor er det sådan, når så ruer de bare der igennem og bliver upgradet, inden de bliver solgt, eller hvad? Det må de jo så gøre. Og vi kan få endnu en upgrader til 6.000. Hvad er det her? Jeg tror, vi skal have den her del her, så den ligesom bliver lang nok, fordi den bliver ikke upgradet. Det er jo det, der er problemet, ikke? I see. Det er der, jeg tænkte også sådan, hvorfor er det en stige? Kan jeg købe en stige? Hvor går den så hen? Kører den så opad der, eller hvad? Nå, så jeg kan kravle herop nu. Ej, hvor er det? Au! Det var ikke særlig godt, det der alligevel. Okay, lad os lige prøve igen. Det er godt, jeg sætter det der på. Og så kan vi få en top conveyor på. Vi kan simpelthen også få heroppe. Lad os lige få den. Lad os lige få et bånd heroppe. Ja, det er da meget billigere. Så kan vi få nogle... Og vi kan simpelthen også få en dropper heroppe til at tjene penge heroppe. Det er mega smart. Men vi er allerede ved at... der er et big drop derovre, men vi skal have den her, tror jeg. Vi får det her drop her. Så er der et big drop der til 5.000. Vi er allerede begyndt at være sådan lidt presset på det her. Vi kan få et turret. Man kan få kanoner. Man kan få alle mulige ting. Hvordan saver man det her game her? Det var et eller andet, der stod... Måske saver den bare automatisk. Der stod fixed savings. Vil det sige, den saver, at vi kan komme mega langt i det her og få bygget det her kæmpe skib her? Og var der nogen, der angreb os? Der er nogen, der har nogle store skib, mand.
kan vi se vores skib udefra. Lige nu, der er det her skib ikke særlig pænt, men det er okay. Vi kan få turrets der, og vi kan få en helikopter. Oh my god, vi kan få en helikopter, guys. Og vi holder... Nej. Hvad er det her? Buy ladder, når den stiger mere. Jamen, det har vi ikke brug for lige nu. Vi har brug for nogle flere penge, så vi kan komme videre i processen. Jeg skal have den upgrader til 6.000, tænker jeg lidt. Lige nu, der går det okay med pengene. Det går okay langsomt med pengene, vil jeg derimod sige. Men jeg tænker, at vi... det vi gør nu, det er at trække... Kommer der lige noget udrykning derude fra vinduet. Det er fantastisk. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men det var bare dejligt. For det gør det åbenbart tit her, hvor jeg bor. Det er jo... De tænker, ved du hvad, der er en hovedvej der, den tager vi, og det er jo altid forbi der, hvor folks bor. Yes, okay, jeg vil gerne have en båd også. Jeg kan få en attack boat. Skal vi have den? Ja, vi køber en attack boat, jeg ved godt. Hvad? Satan da, klik til regenerate. Okay, sådan der. Okay, vi har fået en attack boat. Kan jeg så skyde? Hvorfor har jeg den her, hvis jeg ikke kan skyde? Hvorfor ikke? Hvordan bruger jeg den her? Åh! Så er det? Og så skyder sådan en lille kugle ud. Den er ikke særlig god, men det er bedre end ingenting. Nu har vi den her attack boat her, som vi kan køre ud og angribe nogen med. Så jeg tænker, at vi går til angreb med vores båd her. Vi har polititøj på. Jeg elsker det tøj. Det ser så cool ud. Står der ikke en eller anden derovre? Vi sejler ind under ham her, båd her. Og så går vi til angreb på ham her. Han har en helikopter. Vi stjæler hans helikopter, guys. Det gør vi. Vi stjæler hans helikopter. We got a plan. Jeg tror, vi ødelagde vores båd. La. Kan ikke stjæle den? Hvordan flyver med det her lort? Plane? Og vi har den der. Wow! Det er advanced, det her. Okay, hvordan flyver vi? E. Engine, det er E. Okay, op. Accelerate, op key. Key, arrow key, op. Ja, jeg ved godt. Okay, kom nu. Kan vi komme væk herfra? Han har alle mulige syge kanoner. Jeg har bare nakket ham der helikopter, men jeg kan ikke rigtig komme videre med den. Kom nu! Okay, jeg har lige smadret en af hans kanoner. Åh nej. Det er ikke så godt der. Kan ikke komme opad? Sådan der! Wow! Det er lige før vi styrter. Vi ikke ned i vandet. Kan vi skyde? Ej, vi går ned i vandet. Hvad laver den? Hallo? Op. Hvad laver den? Seriøst, er det svært at styre? Hvad laver den? Okay, vi flyver ned i rummet nu. Det er en rumhelikopter. Hvad kan man have? Weapon control. Kan vi skyde? Hvordan skyder vi? Okay, vi er døde. Vi prøvede at stjæle hans helikopter, men det gik. Hvad sker der? Åh, okay. Ja, jeg tror lige, jeg mistede alt, hvad jeg havde fået, fordi jeg døde. Det havde været sådan lidt nødderen. Og vi ikke har fået særlig meget penge nu. Så vi bliver nødt til at tage... Hvad kan vi ellers få? Vi bliver nødt til... Vi trykker her. Og så rykker vi lige op her igen. Okay, vi hopper lige... Vi tager lige ud og undersøger nogle både her. Vi får åbenbart ikke særlig mange penge lige nu. Men nu er vi ved at søge den her båd og stjåle hans helikopter. Nu har han ikke nogen helikopter mere, fordi vi har nakket den. Det tror jeg ikke, han er særlig glad for. Vi prøver at sejle... Det er jo egentlig det største og det bedste skib, der er derovre, hvad jeg kan se. Der er også et der. Det er også rimelig færdigt. Og der holder der også en helikopter derude. Skal vi nakker den der helikopter, og så er vi lidt bedre kørende. Eller lidt bedre flyvende. Vi bliver nødt til lige at lære at flyve den helikopter. Indtil vi får vores egen. Vi skal selvfølgelig også have vores egen helikopter. Det er selvfølgelig også en af de vigtige ting. Er det ikke også en... Åh, det er et fly! Det er et fly. La. Ej, jeg mistede mit våben. No. Jeg mistede mit våben. Ej, han har lukket døren. Hallo? No, han har lukket døren. Ej, hvor flabet er det ikke lige, at han lukker der, men kan man ikke smide... Der er åben herovre. La. Okay, sådan der. Vi er oppe her nu. Jeg er bange for at blive skudt af nogle af de kanoner. Hvor er det der fly hen? Og det er deroppe. Hvordan kommer jeg deroppe? Okay, vi skal virkelig op og nakke det her fly der. Og så skal vi også... Vi har faktisk... Vi er nok til op... Og der er også en helikopter. Jeg vil have et fly nu. Kravler herop. Okay, hvad for fly tager vi? Tager vi det røde? Kan vi gå ned i det? Plane? Åh, det er sindssygt der. Hvad det er? Missiler? Motor? Startet? Den er startet nu.
Accelerer. Ses fly. Nej. Hvad er det der for noget lortefly der? Kan jeg flyve op igen? Er det ikke sådan, at man gør det? Kan jeg fjerne det der landing? Åh, man kan også fjerne landing gear, det er meget cool, men det er virkelig ringe det her. Det er noget man styrer på. Man kan deploye flares, det kan man også. Det er virkelig svært at flyve. Vi resetter lige os selv, fordi vi fucked up. Tror jeg. Hvad sker der? Spaghetti. Spaghetti, okay. Fantastisk start. Okay, vi er nu tilbage i basen nu. Og vi er nu klar til at købe upgrader her for 6.000, for det har vi altså lige sparet op til her. Nu burde vi få... Åh, den der, den drypper ud med penge der. Nu får vi mange penge, gør vi ikke det? Nu vælter det ind med penge. Og vi fik lige hurtigt der. Vi får virkelig hurtigt... Nu får vi virkelig hurtigt penge her. Og hvad der? Og en militær base skal vi få herinde. Vi kan få en hel... Hvad er det der? En heal... Heal pads, så vi kan heal en scout boat. Hvorfor køber vi ikke den i stedet for den der? Den der båd er jo lort. Vi kan få en dør der, og vi kan også få en dør der. Det er faktisk ikke særlig dyrt for døren, men vi har ikke rigtig noget for, at de sådan... Prøv lige, kan man egentlig stjæle fra den der? Kan man gå herind? Nej, det ved jeg ikke. Nogle af de der tycoons, som nogle af de andre, som jeg nok ved, der kan man jo stjæle fra den der. Hvilket var mega griner. Åh! Okay, nej, jeg vil ikke købe den. Okay, vi hopper herop igen. Det var ikke særlig godt. Vi hopper lige herop en gang, for jeg vil lige se heroppe, hvad jeg kan købe herop. Jeg kan få den her mega dropper her, eller big drop her, til 5.500. Det tænker jeg lidt, at vi skal have, men hvorhen kommer den så til at stå? Fordi vi har snart råd til den, og så kan vi få den der, så vi får endnu flere penge der. Railings, det er sådan noget hegn ude siden der, eller ikke sådan lige, fordi vi har brug for det. Vi har også set, at den har de der kanoner derude, og det er jo mega cool. Og jeg glæder mig helt meget til at få bygget vores helt eget kampskib her. Det bliver mega fedt. Og lad os prøve at se, om vi kan få købt den hjemme lidt. Vi er næsten råd nu. Mellemtiden kan vi lige tage en lille kigger her. Og der er også en eller anden, der er gået i gang med at bygge sin kanoner derovre på det skib. Det skib, vi prøvede os alene i før. Jeg tror ikke, han havde kanoner på før. Og det der skib derovre, det er virkelig done. Jeg er ret sikker på, at man kan save. Det lyder som om, der virkelig er kamp derovre. Jeg har et sted et svært, jeg kan bruge, men det er ikke særligt. Og de der fly der, de er virkelig ikke så gode. Altså, de er virkelig dårlige at fly. Og helikopter er også virkelig dårlige. Vi har bare ødelagt ham med altså, tre fly, der bare er formateret op der. Okay, vi har råd nu. Dyk. Sådan der får vi altså endnu en... Og vi kan få endnu en big dropper. Hvad dropper den her så? Og sådan en kæmpe en der. Den må være meget værd. Hvor meget får vi for den? Lad os lige prøve at løje. Ding. Og så bliver den rundt dernede, og så bliver den vel upgraded, gør den ikke? Eller bliver den bare solgt her? Lad os lige prøve at hoppe med hernede. La. Ja, jeg ses rundt her igennem. Ding, ding, ding. Haha, griner. Det er faktisk virkelig fedt lavet. Så rundt dernede. Ding, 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 ding. Og solgt. Vi får faktisk virkelig hurtigt penge nu, efter vi har fået den der big dropper der. Den giver altså en god omgang cash. Så vi burde altså få den nummer 2 big dropper. Og ved du hvad, jeg kan rigtig godt lide, at det her game her, de har lavet sådan, at hvis man lige går her ved, åh, fuck, nej, jeg vil ikke købe den. Og så spørger han, hey, vil du faktisk gerne købe den? Og du bare sige nej. Så du ikke kan købe ting ved et uheld. Det er faktisk ret stor fan af, kan man ligesom, kan jeg lige så godt sige allerede nu. Okay, vi skal have den der big dropper til 6.500, fordi så tror jeg virkelig, vi kommer til at tjene mange ting. Den hedder Big Drop 2, så spørgsmålet er, om den er større end den, eller bare på samme størrelse som den. Jeg tror, den er samme størrelse som den, så den bare dropper de der ting der. Men det er meget sjovt, at man lige kan tage en tur her. Jeg ved, hvor meget vi er værd. Ikke særlig meget, for der er sket sådan set ikke noget. God damn, man. Buy Burst Attack Boat. Buy Door. Okay, lad os prøve at hoppe her om gang. Det er lidt synd. Hvis nogen af jer også kender nogle flere koder, kunne det også være fint, så vi ligesom kunne få stillet koderne ud til Folks Games Community, så det kunne blive mega nice der. Jeg tager lige en tår om min kaffe. Ej, jeg blev lidt tør i munden, jeg ved ikke for. Det må være det her vinter her. Jeg hader vinter. Okay, vi mangler kun meget lidt nu. Vi har næsten rundt nu tror jeg, når den der store ind der rundt ned, ding, og så får vi lige den solgt. Catching. Sådan, nu vi får endnu en big dropper her. Yes, det vil vi gerne have. Vi vil gerne tjene penge, fordi det er penge. Når vi tjener penge, så kan vi købe alle mulige awesome ting. Okay, så vi lige prøve at spørge chatten. Does this game save automatic? Det er sådan, jeg ved ikke helt dumt, det er ikke helt godt stået der. Au! Hallo! Hallo! Au! Hallo, mand! Vi sidder og skriver i chatten, og så kommer ham der bare og flækker os fuldstændig. Det var seriøst ikke særlig ting. Hallo! Hallo! Peace! Ja, peace. Vi tager peace. Okay, han vil gerne fight mod mig med hans svær.
Åh, han er mega OP svær. Det er altså ikke særlig nice at have ham derinde i min base. Kan du ikke lige gå ud af min base, dude? Peace. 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 Vi er nødt til at slutte fred. Han er alt for OP. Åh, hallo, bro. Nej. Han er brutal, ham der. Han myrder mig fuldstændig. Hallo. Oh my god, han er OP. Vi brænder op i hjel, jo. Han er sindssygt ham, der har smadret mit base. Altså, prøv lige seriøst. Help me. There is a guy in my base trying to kill me. Help for fanden, hjælp mig nu. Han er syg i hovedet, hjælp. Vi gemmer os frem, vi gemmer os frem. Og nu kravler han op på taget. Back up, need back up. Hvordan kommer ham der lige ved sådan der op, der måske kommer ud af det blå? Vi skal seriøst have nogle døre til at forsvare os, mand. Han er brutal. Ja, han er blevet ramt selv. Ej, vi har ikke chance mod ham, når han er så OP der. Nu skal vi ud og høre det der spaghetti musik der, der kommer lige om lidt. Spaghetti. Hallo, bro. Bro. Vi kan ikke engang dræbe ham. Ah! Ej, seriøst. God damn, han har fået OP på dem. Spaghetti. Hallo, bro. Slutter fred. Slutter fred. Slutter fred. Fred. Peace. Peace, bro. Please. Ja, yeah, forlad mig. Nej. Ah! Nej, hallo. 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 Prøv lige at høre her. Jeg er friendly, bro. Nej, jeg vil ikke købe den. Vi burde seriøst. Det er fordi, han har fået alle mulige sindssyge ting. Og vi kan ikke købe våben, når han... Peace, forlad mig. Forlad mig. Ja, han forlader mig nu. Godt. Han ved godt, at jeg ikke har en chance. Vi har ikke en chance, når vi får sådan en angreb der. Vi skal seriøst have en dør. Vi skal have en dør. Åh, vi skal have en dør. Kom så med en dør. Åh, vi fik to døre, mand. Vi er safe nu. Vi er safe. God damn, mand. Det var da godt nok... Jeg håber ikke, han kan flyve op. Han kan sikkert flyve op på en eller anden måde og komme og angribe mig. Men jeg ved bare, at den der helikopter der, kan han i hvert fald ikke angribe mig med, fordi den er ikke særlig god. Kan vi egentlig købe flere ting heroppe? Måske vi lige burde købe nogle ratings. Så vi kan få noget mere defense line på. Der er cannons heroppe. Turret. Jeg tror ikke rigtig, de hjælper mig, det der turrets der. Der er command room. Det burde vi altså også få. Skal vi ikke have command room? Vi skal have command room. Command room. Let's go. Okay, nice. Okay, herinde, der kan vi få, og der kan vi også tjene penge, og det er nice, det er godt, vi købte det her. Fordi det, jeg troede sådan en ting sådan, det går da godt nok langsomt. Hvad er det her? Buy drop herop. Når vi køber en drop herop, derop, og en drop der, og en upgrader her. Okay, lad os købe den her upgrader her. Det er godt at få opgraderet. Og lad os købe det her drop her. Ej, hvad? Already push. Jeg køber ikke noget, jeg vil have den her nu, kom så. Ja. Sådan, nu får, lad os lige få nogle dropper ind her. Nej, lad os lige vente, lad os lige få nogle upgrader ind her. Det jeg tænker, upgrader er lige bedre. Så vi får nogle flere upgrader ind her. Skal vi have den her upgrader ind her? Upgrader, de er vigtige, tænker jeg lidt. Wow, der er mange upgrades. Du kan godt vi købe det her command room her. Der er også en upgrade, der er 6 her. Den har jeg ikke penge til, eller hvad? Okay, man der. Nu har jeg råd til den. Kan jeg købe den? Sådan der. Hvad gør den? Hvad er det her? Åh, jeg også dropper herinde i det her rum. Der er sådan et rum herinde. Prøv at se, der er et rum herinde. Ah, der er sådan et rum derinde, vi også tjener penge. Man kan virkelig hurtigt tjene penge, så det kan jeg godt lide der. Det er mega cool det her. Jeg elsker, at jeg får det her rum her. Hvor dropper de så hen? Hallo? Der, okay. Det er åbenbart dernede fra, eller hvad? Det er åbenbart dernede, dropperne er. Der er en upgrader mere der. Hvad kan vi få herovre? Der er også noget til, vi kan få helikopter der. Faktisk ikke særlig dyr for helikopteren. Okay, jeg tror, vi skal have en stige op her på en eller anden måde. Fordi hvordan den skal vi ellers... Hvordan kommer vi derop, tænker jeg? Derop. Hvordan kommer vi derop? Måske vi skal herude for at komme derop. Jeg ved det ikke helt. Det er sådan lidt... Kan vi købe en stige her, eller hvad? Hvordan kommer vi derop i det der rum, så vi kan styre skibet? Se, der er alle mulige ting derop, vi kan købe. Det er det, jeg vil gerne derop. Nå, det kan vi jo bare ikke komme op lige nu. Vi kan få en drop 7 der. Hvad er det der? Ligner sådan noget vand, der kommer ud, eller sådan noget. Prøv at se. Ja, jeg har ikke helt nok til den her. Det ligner sådan noget vand, der kommer ud. Det ser mega cool ud. Kom så med nogle dropper her. Der mangler 300 mere. Kunne vi have en upgrader mere der? Nej. Jeg køber den her dropper her mere. 4.500. Så kan vi også få big drops her til rigtig, rigtig, rigtig mange penge. Kan vi ikke få nogle flere penge? Jeg synes, det går for langsomt der. 55.000. Kun?
Det køber vi. Det er jo meget billigere der. Meget billigere der. Vi skal lige have det her skib lidt i gang. Vi skal lige have de her penge her i gang her nu. Nu har vi altså fået en del flere penge. Det er dejligt. Der, nu har vi fået den der dropper der. Og vi skal have den her upgrader her. Jeg kan sikkert bruge alt for hurtigt de her. Jeg kan bruge de her 50.000 alt for hurtigt. Og endnu en upgrader her. Ja, kom nu. Må jeg købe den der, eller hvad? Hallo? Jeg må ikke købe den der. Ja, nu må jeg gerne købe den. Godt. Og den her upgrader her. Der sker noget andet. Nej, det gør der ikke, vil jeg bare lige se. Hvor mange upgrader har vi de her? Jeg tror, vi får lukket af, så ham der, han ikke kan angribe os. Okay, ja, der er ikke flere upgrader. Og er der et eller andet hernede at købe? Er der ikke? Nej. Okay, der er der ikke. Vi kan købe herovre. Buy auto turret. Wow, det er dyrt. Lad os få den her. Og få den her dropper også. Ja. Sådan der. Er der flere droppers, vi kan købe herinde? Det tror jeg ikke, der er. Jeg tror, vi købte alle de droppers, der er. Men hvordan kommer man? Kan man kravle op her på den ninja måde? Kan jeg kravle op her med... Jeg kan kravle på det her, kan jeg ikke det? Jo. Jeg kan kravle på det her. Men... Åh nej, der er en anden base, er der ikke? Der er en anden ude for min base. Det lyder som, der er en anden tæt på min base. Okay, der er turret, turret og turret der. Men det, jeg tror, vi bliver nødt til at købe de her turret der, for at komme ovenpå. Desværre. Hallo. Det var ikke særlig smart, det der, vel? Kan den her skyde, så? Kan den skyde? Kan den skyde? Kan jeg styre den? Åh! Hvordan skyder jeg? Skyd! Jeg kan ikke skyde! Den har det ikke så godt. Jeg tror lige, vi skal reparere den. Vi reparerer den lige. Ej, nu giver det stykker igen. Nå, den var lige der. Jeg tror lige, den skal dreje rundt der. Okay, nu kan vi styre den, tror jeg. Så kan vi bare tage den her kanon her, eller hvad? Jamen, den er simpelthen fantastisk, den der kanon her jo. Og man kan styre den her med. Men hvordan skyder vi så? Hul 3. Det kan ikke, den virker ikke. Den er lort, den der kanon. Vi reparerer den lige, fordi den virker ikke særlig godt. Okay, lad os købe en til turret herovre. Så skal bare det samme. Ej, den gik også i stykker. Okay, nu virker den. Men er det ikke, skal jeg købe en helikopter, før jeg kan komme videre her? Vi må også købe en helikopter også, tror jeg. Okay, nu har jeg fået en helikopter, det er mega nice. Hallo, nej, hallo, hey, hey, hey. Ej, nu er han tilbage. Hvordan har han kommet op i min base igen? For helvede. Hvordan er han kommet op i min base igen? God damn. Hallo, bro. Han er ikke særlig nice, ham der. Oh my god, man. Vi er nødt til at... Ej, hallo. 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 Vi går lige herinde. Nu skal vi fandme lige have et våben, der kan dræbe ham. Hvordan kan vi ikke få? Vi har ikke nogen gode våben herinde. Han kan ikke gå herinde, kan han? Han kan ikke gå herinde. Vi er safe herinde. Har vi safe herinde? Yes, man. Han skulle lære det. Hvad kan vi få? Yes, der er ikke noget at gøre her. Vi kan få en, og vi kan få en jetpack, det er faktisk ret cool. Assault rifle, skal vi have en assault rifle? Det tror jeg lige, vi skal have. Vi tager lige her et eller andet, vi kan forsvare os med. Sådan der. Han hacker, eller hvad? Okay, gå indenfor igen, sorry. Hvordan fanden kan du ikke dø af det? Han hacker 100%. Man kan ikke have så meget liv der, som han har. Men mindre man har købt alle mulige sindssyge ting. Det giver ikke nogen mening, det der. Kan du så gå ud for mit base, mand? Hallo? Any safe? Okay. Vi kommer bare lige ud herfra nu. Han har fanget os herinde. Hvor mange penge har vi lige nu? Vi har altså 28.000. Jeg gerne vil ud at bruge, bro. Okay, fint nok. Fint nok. Vi må tage nogle større ting i brug, hvis vi skal dræbe ham der. Hvad skal vi have? Den her er faktisk mega nice til at skyde med. Hallo, han har åbnet op her. Ej, han prøver at bait mig ud. Han prøver at bait mig ud, guys. Vi får ham aldrig væk herfra. Han prøver virkelig at dræbe mig. Okay, hvad er det her? Et firebrand? Hvad er det? Et firebrand? Hvad er det? Det er spaghetti. Let's go, spaghetti. Okay, han kan virkelig lide mig, ham der. Han er virkelig en irriterende type, ham der. Vi går ind i safe igen. Okay. Ej, han er irriterende, mand. Hvor kæft, han er irriterende.
Nu lader du mig være. Vi flytter. Ses. Han kan ikke finde mig nu. Okay, det var altså en dårlig taktik, det der tilsyneladende. Vi burde have flygtet fra basen, fordi han prøver at angribe mig hele tiden, ham der. Men nu vi bare står stille her, så burde han bare lade være med at gøre mig noget. Er han gået? Han er ikke gået. Jeg rører han lige ned igennem. Okay, vi går lige hen og lukker vores dør der, fordi han er til gengæld. Sådan der, vi lukker lige vores dør der. Vi gider ikke ham der ind her. Synes vi skal have noget mere, det findes. Vi har fået et våben, det er altså igen. Det der våben der, vi kan ikke gøre noget, fordi han er åbenbart enten eller en super duper arbor, så vi kan gøre et skid ved. I don't know. Okay, vi skal have de her kanoner her. Yes. Ja, jeg var ikke meningen, jeg vil sætte mig i den, vel. Og en kanon der. Yes. Godt nok, vi har fået. Ja, det er meget fint det der. Jeg har forstået, at jeg har købt den. Tak. Okay, hvad er det her? Åh! Oh! Shit, bros. Vi har fået en kæmpe kanon. Den er OP. Den her kan vi ikke selv styre. Den selv skyder egentlig. Det er et godt spørgsmål. Lad os se her. Okay, det er fordi jeg er stadig på. Måske har jeg en idé om hvad vi skal gøre. Vi skal herned. Og så tror jeg vi skal herover. Okay, jeg ved ikke hvor jeg lige har wasted en masse penge. Vi skal have den her stige her, tror jeg. Ja, yeah, vi skal have et armor room. Det skal vi have. Vi skal have et armor room. Legit, vi skal have et armor room. Kom nu. Jeg vil købe armor room. Yes. Åh, det er fedt det her. Og det er derfor at vi ikke kan dræbe ham. En Vinci armor, det er den. Den koster altså også 250.000. Shit, man. Almost en Vinci armor. Den her. Den her skal vi have. Det er sikkert derfor. Hallo. Jeg vil gerne. Are you sure you want to? Nej, hvad er den her? Hvad er den her? Kom nu. Ja. Ja. Yes, okay, vi har fået den her. Walk speed. Almost. Kan jeg tage den på? Det er derfor, kan I se, han har den her på herover. Jeg vil have den på. Yes, sådan der. Det hjælper lidt i hvert fald. Nu har vi fået noget armor her, hvor vi får noget walk speed nummer 20. Vi får mindre liv, eller hvad? What? Når vi får mere liv. Men vi kommer til at gå langsommere, tror jeg. Det er måske også meget godt med speed armor. Det er også meget nice med sådan en jetpack, vi lige kan flyve lidt rundt på. Nu har jeg købt den her sti her. Kan jeg så købe den næste sti her, eller hvad? Jeg kan stadig købe den næste sti. Okay, vi kan nødt til at købe en jetpack for at komme videre, tror jeg. Vi er nødt til at købe en jetpack. Det bliver vi simpelthen nødt til. Vi skal have en jetpack. Det er simpelthen det eneste, vi kan gøre for at komme videre. Nå, skal jeg tage den på her? Okay, sådan der. Mega nice. Hallo. Nå, okay. Vi skal herop. Fordi det, vi skal nu, det er, at vi skal bruge den her jetpack. Hallo. Tak. Vi skal bruge den her jetpack her. Til at flyve herop. Kan jeg flyve, eller hvad? Er det fordi, jeg har den her armor på? Hvordan bruger man den her goddamn jetpack? Måske kan vi ikke bruge den her på skibet. Det er sikkert noget med det at gøre. Den er for stor til at gå igennem der. Den er for tyk der. Hvorfor er det, at jeg ikke kan. Okay, jeg er nødt til at lige teste, om den der jetpack vil gøre det. Det gør det forkert, åbenbart. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I believe I can fly. Okay, vi ser her. Nu laver vi en smart trick her. Så kom vi herop alligevel. Okay, det hjælper ikke særlig meget. Bare glem hvad jeg sagde. Det var fordi, at jeg troede. Nå. Der var lige en blød landing der. Det er mega fedt, at vi har fået jetpack, men vi kan ikke gå ind og døre det med den, og den er sådan lidt clumsy. Jeg kan stadig ikke finde ud af. Okay, ja. Man skal sikkert gå op her. Nej, okay. Hvor fanden kommer så op henne? Jeg er stadig undret mig over, hvordan Daniel kommer derop, og jeg mangler at købe et eller andet for at gå derop, eller hvad? Jeg kan ikke gå derop, jo. Kan jeg gøre sådan her? Brug mit hoved til at købe den. Kan jeg bruge mit jetpack? Kan jeg bruge mit svær til at købe den? Prøv det. Kan I ikke se, at jeg trykker på knappen, eller hvad? Jeg kan bare ikke trykke der. Okay, vi har købt alt det her command room her. Skal jeg købe et autoturret? For 10.000? Nej, det koster 100.000. God damn, man. God damn. Okay, vi går ned her nu. Vi har nogle ting, vi skal købe hernede. Vi skal have en militærbase. 25.000. Det er ingen penge, jo. Hvor er den militærbase? Hvor er den militærbase? Jeg har lige købt militærbase. Så vi skal have teleporter til. Okay. Det er fancy der.
Damn! Så har vi fået vores helt egen militær base. Vi kan få bunker og turret, sniper tower. Det er rimelig useless, vil jeg sige. Vi har en bunker mere der, og vi har en militær helipad. Vi har sniper tower, dropper building. What the hell? Og så kan vi få en base her til 10.000. Og sniper tower og turret og alle mulige awesome ting. Lad os lige prøve at gå hernede in the basement. Det er mega cool, at vi har fået en hemmelig militær base. Jeg ved ikke, om den er hemmelig. Okay, lad os se her. Turret til 8 mil. Kan vi ikke få et eller andet? Vi kan få store både hernede. Vi kan få dog walls, special weapon room. Det er sikkert, der han har fået alle de der mega irriterende våben. Okay, vi skal tilbage til the base. Nu har vi den her, jeg ved ikke. Vi kan ikke rigtig bruge den til noget lige nu, men det er meget nice. Vi har en lille ekstra militær base, hvis nu der kommer fjender, eller der er et eller andet. Og det tænker jeg altså muligvis, at vi kommer til at bygge videre på i næste episode. Lige nu her, der har vi heal pads, vi kan bygge. Vi har de her forskellige både, vi også kan købe, men sikkert nogen grund til, at vi kan få den her tri-attack båd. Den lyder også mega nice. Og så har vi alle de her våben herinde. Jeg tror også, at vi er almost. Nu skal vi så set bare bygge militær base færdigt. Jeg håber, den saver. De sagde, at de automatisk save, så hvis I klapper til mere der, så ved I, hvad jeg skal gøre. Og ellers er det ikke så meget at sige, at hvis du er ny, så mange er velkommen til min kanal, så meget velkommen til at smide et subscribe for at optage på kommende videoer. Og så ses vi meget snart igen, for det var Foxgames her med min super nice armor med politiskilt på. Mega nice. Vi ses, guys. Hej, hej.